Hans Henrik Hansen, du har været rektor her på Ishøj Amts Gymnasium i 10 år. Du har så været med til at forme og sætte dit præg på gymnasiet. Hvordan har det været? Jamen, det synes jeg har været det bedste job, jeg nogensinde har haft. Og sådan den helt klare grund, det er jo, at kommunen ønskede, at vi skulle have et gymnasium. Og vi blev modtaget med så meget varme og hjælpsomhed, til trods for, at de første år, da vi boede op på Kirkebjerggård, jo sådan var lidt indviklet rent lokalemæssigt. Og det tror jeg har præget os lige siden, at vi har haft et godt samarbejde med, ja nu her på det senere, Vejlebroskolen, som vi deler skole med. Alle havde troet, at sådan noget ville gå galt, men det fungerer jo fuldstændig perfekt. Har det været svært, da det var dit første rektorjob? Nej, ja. Man bliver jo ikke udnævnt til rektor, hvis ikke man har været nogle år i branchen først. Vel? Selvfølgelig har det været svært, fordi det var sparetider, da vi skulle bygge skole, men ikke fordi det var mit første. Jeg havde ansat selvfølgelig en hel masse lærere, som havde været mange år i branchen. Og så gør man jo ikke sådan noget som et solonummer. Det er jo 10 gode venner, som laver en skole. Ikke? Hvordan har udviklingen på Ishøj Amts Gymnasium så været igennem de 10 år? Ja, historien er jo, at vi blev startet efter tilmeldingsfristen var udløbet i 1982. Så det første år, der havde vi 13 ansøgere, som havde søgt her frivilligt. Så måtte vi ud og tvangsindskrive nogen her det første år, og det har vi gudskelov ikke skullet siden. Tværtimod, så er jeg da ked af her de senere år, at vi har flere ansøgere, end vi har fået lov til at optage. Og det synes jeg er en af de ting, der plager mig. At skulle sige nej. Ikke? Hvorfor var det netop, vi startede med at bruge lokalerne på det gamle rådhus i Kirkebjerggård? Jeg tror, at de fleste gymnasier er startet i lånte bygninger, normalt i en folkeskole. Men amtet havde jo lavet en beslutning om, at de sidste to gymnasier, det er i Albertslund og det her, de skulle bygges ind i folkeskoler, som ville blive til overs, når børnetallet begyndte at falde. Men problemet var jo, at børnetallet i Ishøj faldt ikke så hurtigt, som man troede. Og derfor så måtte vi bo i midlertidige lokaler i nogle år. Den bygning, der blev bygget netop til som Ishøj Amts Gymnasium, er begyndt at bruge andre lokaler end dem? Nej, tværtimod var det jo sådan, at de første år havde vi lånt pavilloner, og vi lånte også formningslokale på Vejlebroskolen. Men nu har vi fået helt vores egne lokaler, bortset fra, at vi deler kantine, og det er jo øvrigt en fidus. Ikke? Vi er 1000 mennesker om en kantine, det er der jo økonomi i. Men ellers har vi fået vores egne lokaler nu. Jeg tænker på, at de lokaler, som vi netop sidder i her, at har det ikke været Vejlebroskolens lokaler, også efter selve Ishøj Amts Gymnasium blev bygget? Jo. Vi byttede på et tidspunkt, det stod i kontrakten, at når børnetallet faldt, hvad man troede det gjorde, at så skulle vi overtage det ene af Vejlebroskolens huse. Så det her, mit kontor er et gammelt klasselokale. I 1985 kom der en ny gymnasiereform. Hvordan har den præget skolen? Ja, den har præget skolen dels ved, at der er kommet nyt pensum i mange fag. Men det særlige ved os er jo, at vi er en lille skole. Og den her nye gymnasiereform, den gav faktisk også nogle større muligheder, end man havde i den gamle. Så det er den her nye gymnasiereform, som er skyld i, at vi har kunnet lave musik på højt niveau for eksempel. Og altså efterhånden stille et kor til kommunen. Ikke? Og det er gymnasiereformen, som har gjort, at sådan en lille skole som os har plads og råd til et dramahold, som I også nok skal komme til at se noget til på et tidspunkt. Er der nogen af de hold, som har måttet kæmpe sig for at få en lærer? Nej. Altså, alle ved, at der er arbejdsløse gymnasielærere. Og det er da en af de ting, der har været nemt, skal man for at sige det brutalt, det er at få gode lærere. Den ene grund var altså, at der er overskud af lærere. Og den anden, det er, at dette her, det er sikkert landets sidste nye gymnasium. Så alle de lærere fra andre skoler, der ville have deres eget, der var det her sidste chance. Forstyrrer jeg, Kim? Værsgo, Therese. Forstyrrer jeg? Ja, altså, de må meget undskylde, at jeg kommer her. Ja, altså, de må meget undskylde, at jeg kommer her. Ja, det er mig. Kim. Hvis vi vil være, så vil jeg. Ja, det er mig. Løstine, jeg skal nok forklare det hele. Ak, hold dig. Løstine, jeg skal nok forklare det hele. Ak, hold dig. Jeg takker for velkomsten her til 10-års jubilæet og vil gerne naturligvis starte med at ønske Amts Gymnasiet her i Ishøj hjerteligt tillykke med de 10 år, og det er naturligvis på Amtsrådets vegne, jeg ønsker tillykke.
Jeg erindrer starten oppe i Ishøj Landsby på Kirkebjerg Gård en august, hvor det i øvrigt var ganske godt vejr. Og der var selvfølgelig store forventninger til gymnasiet her, til hvordan det nu ville komme til at fungere, om I klarede overgangsproblemerne, og om I kom ordentligt i huse her på stedet osv. Og jeg må sige, set bagud over de 10 år der, der har I gjort det ganske godt, og jeg vil gerne med den lejlighed takke skolen som sådan. Og det er selvfølgelig jeres rektor, Hans Henrik, som vi har tilladt os i amtet at låne et par gange i forvaltningen, når jeg har forstået, at gymnasiet har overlevet at kunne også udlåne rektor et par gange. Men jeg ved, der har været gjort et stort arbejde, og jeg kan sige, at selv om jeres rektor med mellemrum har været i amtet i andre gøremål der, så har han hele tiden holdt et skarpt øje med, hvad der foregik hernede. Og det skal selvfølgelig også have sin plads. Også tak til lærere og til teknisk administrativt personale for den indsats, der er gjort gennem årene. Det er jo først og fremmest jeres indsats i det daglige, der gør, at et gymnasium kan komme til at fungere og fungere godt. Jeg vil også gerne rette en tak til kommunen, til Ishøj Kommune med borgmester Per Madsen i spidsen. Vi har jo haft mange diskussioner, og jeg vil sige, han er jo ikke den, der trykker mindst, når han trykker. Og det gælder både i form af, at man skal have et gymnasium, det skal gå hurtigt, og hvor det skal ligge henne osv. Men jeg føler set fra amtets side, at vi har haft et godt og et fint samarbejde. Selvom jeg godt kan huske, da vi indrettede det her overtog lokalerne, at der havde Per Madsen lidt svært ved at abstrahere fra, at det ikke var en kommuneskole fortsat. Der skulle rettes lidt nogle centimeter på nogle tagrender og sådan lidt rundt omkring. Men det tyder på, at man følger godt med også i de opgaver, amtet har, og den måde bygningerne der tilpasses på. Jeg siger tak for samarbejdet gennem årene. Så vil jeg gerne til jer elever sige, at i amtet har vi et kulturelt udvalg, skole- og undervisningsudvalg, med Birte Nielsen som formand for kvinde. Og man følger meget nøje med i, hvordan det fungerer som gymnasium og alle de ting der. Og jeg bringer også en hilsen derfra. Og så vil jeg direkte til jer elever sige, at I repræsenterer noget, der ligner relativt en tredjedel af ungdommen i Københavns Amt, får et gymnasieforløb. Og der er altså dermed, det kan man hurtigt regne ud, specielt når man går i gymnasiet, så er der altså 2/3 af de andre unge mennesker, som ikke får et gymnasieforløb, men anden form for uddannelse. Og det vil sige, at I udgangssituationen er, om ikke kan bruge udtrykket, en smule privilegeret i forhold til en række andre unge mennesker. Man kan så sige, om den uddannelse, I får, og kvaliteten af den, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Jeg håber, at den er i orden, og føler i hvert fald, det er det. Men jeg ved, at det er et stort arbejde, I præsterer i det daglige, og jeg ved også, at der er visse overenskomster, der vist nok giver lærerne betaling, hver gang de retter stiler og sådan noget lignende. Derfor får I så mange af dem, ikke? Men det skal jeg ikke komme for meget ud i her i dag. Jeg ved i hvert fald, at der er et stort arbejde på at få komme igennem et 3-årigt gymnasieforløb. Det, som I selvfølgelig kan have som bekymring, er, hvordan vil fremtiden se ud, når nu til sommer de, der går i 3.G, kommer ud og så respektive i løbet af få år, og hvad er mulighederne? Og der vil jeg kun opfordre til, at I kører løs med den forhåbentlig gode baggrund, som I får ved det gymnasieforløb her. Fordi det er nødvendigt i et samfund som vores, at der bliver trukket, og der bliver trukket godt. Vi ved, at der er vældige problemer i vores nabolande. Det gælder i Østeuropa, de opbrud, de har haft der, helt under Østtyskland, også tidligere Østtyskland osv. Og vi ved, at der er vældige problemer, også økonomisk art, på forskellige måder i lande, og det rammer jo også ind imellem. Men alle opgørelser viser, at vejen igennem det for et land som Danmark, det er noget med uddannelse, det er noget med mere uddannelse, det er noget med kvalificeret uddannelse. Og vi skal som land, og det gælder også den indsats, som I kommer til at udøve, skal være med til at trække ind over meget hårdt for at løse disse problemer. Og jeg er godt klar over, at eleverne fra Ishøj Gymnasium ikke kan løse alverdens problemer, heller ikke Europa som sådan, men I kan medvirke til det, og I kan gøre det på en forhåbentlig god måde. Alle opgørelser viser, at udvikling og vækst det opstår i storbyområder. Og nu befinder vi os i et storbyområde.
Kirkegård Ishøj, også som del af det samlede storkøbenhavnske område, og der er ingen tvivl om, at der skal sættes ind på en lang række felter, for at vi dels fortsat kan få det godt her i landet, og at dels at vi kan hjælpe andre nationer og andre befolkninger med disse ting her. Jeg vil også gerne sige, at området, som vi befinder os i Ishøj her, synes man har løst ganske godt med et nærmest form for uddannelsescenter her, hvor der er tilbud til unge mennesker af forskellige art, teknisk skole, handelsskole osv. Jeg synes, man har løst opgaverne godt, og jeg ønsker alt muligt held og lykke i årene fremover, og jer elever vil jeg kun sige til, bare kør på, I skal være med til at løse vores problemer. Vi har en lille hilsen med hernede i dag, og som jeg sagde til min gode ven Per Madsen, det er så kan Ishøj jo ikke nøjes med at have en krukke, som ikke kan være her oppe altid på gymnasiet. Så derfor så har vi også købt to krukker, og de står der og der. Og dem håber jeg, I kan få anvendt for. Tillykke med jubilæden. Tak for talen. Tak til dig. Og tak til byen for 10 år. Jeg sidder her med Inge Heise, og hvad underviser du i? Jeg underviser i tysk og dansk. Og det har jeg gjort i alle årene, jeg har været her. Og det har jeg gjort. Da vi startede på Kirkegård, så havde jeg den samme klasse i tysk og dansk. Det har jeg samtidig. Og det er en søs morsomt, fordi så har man får meget nær kontakt til eleverne, når man har dem i en 7-8 timer om ugen. Jeg synes i hvert fald, det er morsomt. Det kan godt være, at eleverne ikke altid synes det. Jeg synes i hvert fald, det er morsomt. Ja, og som jeg spørger, efter I havde været på Kirkebjerggård, så var der den overgangsperiode, hvor I både var her, og I var oppe på Kirkebjerggård. Hvordan var den tid? Ja, det var jo anstrengende også, fordi der var tid, der faldt vi sådan lidt fra hinanden. Der var nogen, der næsten kun var på Kirkebjerggård, som man næsten aldrig så. Der var nogen, der næsten kun var hernede, og der var nogen, der kørte frem og tilbage. Der blev sådan lidt opløsning på tropperne. Da så alle kom her til Ishøj Amts Gymnasium, hvordan har miljøet mellem lærere og elever så blevet? Det er meget godt, synes jeg. Og det skyldes jo flere ting. Det skyldes blandt andet, at skolen har nogle gangarealer og en façon, som gør, at man møder hinanden hele tiden. Altså, lærerne er ikke isoleret et eller andet sted langt væk fra. Der er både elever her, og vi går hele tiden frem og tilbage, hilser på hinanden, ser hinanden, kan udveksle små bemærkninger. Jeg synes, det er et meget intimt, varmt lærerelevmiljø, hvor man tit ligger også til elever, man egentlig slet kender. Altså, det ligger også til elever, man egentlig slet kender. Det miljø, der er her, kan du sammenligne det med nogle af de andre gymnasier, du har været på? For eksempel så var jeg engang på besøg på et gymnasium, og der oplevede jeg det, at jeg flere gange blev stoppet af eleverne, når jeg gik gennem gangen. Og de spurgte mig, hvor et eller andet lokale var. Det vil sige, at de troede, jeg bare var en af lærerne, og de vidste ikke, at jeg ikke var ansat der. Her, hvis der kommer noget, som helst, der er fremmed, så kigger alle og spørger, hvem er det? Og sådan noget med, at vi hører meget til her og fremmed. Det er så fremmed og gæster. Men vi ved alle, hvem hinanden er. Kære elever, forældre, gymnasieelever med flere, som holder julen i gang her på Ishøj Amtsgymnasium. I begyndelsen af 70'erne oplevede vi her i Ishøj, at det gymnasium, som skulle etableres i Hundtvigcenteret, blev flyttet til Grevecenteret.
blev flyttet. Det bevirkede, at vores forudsætninger for adgang til gymnasium blev meget dårligere, set i lyset af den befolkningsforøgelse, vi var ved at etablere. Ganske vist, så var der jo nogle teknokrater, som mente, at når der ikke var flere forældre med akademisk uddannelse i Ishøj, så behøvede kun en lille procentdel af vores unge gå i gymnasium. Derfor gik Ishøj byråd ind i en årlang motivering og bearbejdning af de besluttende organer, for at få lige så demokratiske undervisningsforhold for de unge i Ishøj, som for unge i Københavns Amts nordlige del. Det lykkedes ved mange gode kræfters hjælp, og derfor fejrer vi nu Amtsgymnasiets 10-års jubilæum. Formålet med denne om gymnasiel uddannelse, det er selvfølgelig, at vi kan få givet så mange unge som muligt en god start. Vi har også haft den fornøjelse, at både Ishøj Tekniske Skole og Ishøj Handelsskole har fået stor tilgang. Men det betyder også meget for en bys udvikling, at mange mennesker bosætter sig i Ishøj, fordi de har fået arbejde ved disse skoler. Vi har brug for, at byens borgere har et meget alsidigt uddannelsesmæssigt baggrund. Vi besluttede i 66, kommunen ønskede vi 50% parcelhuse og 50% lejligheder. Netop for at få en bred vifte af forskellige familier med alle de muligheder, det ville give i social henseende. Jeg synes, det er lykkedes, og der er oven i købet kommet ekstra kolorit på ekstra udviklingen i befolkningen i Ishøj. Men det er jo en anden historie. Der skal fra Ishøj byråds side ønskes hjertelig tillykke og god vind for de næste mange år i samarbejde med alle sang, musik, teater og sport, og et stort tilbud af foreninger, som også er med til at give Ishøj by sin atmosfære og gøre denne by til det sted, hvor vi har hjemme, og som vi tænker på med glæde fremover. Jeg håber, at medlemmerne fra Amtsrådet, til stede her med Per Kullund i spidsen, vil bære tankerne fra Ishøj med hjem. Den yderste lille brik. Vi er også som er porten mod København, og derfor har Ole Olsen taget vores kommunaldirektør, plakat med, som I kan have hængende, som I minde jer om, hvor I kommer fra. Den vil vi overdrage. Men altså, hjertelig tillykke med de første 10 år. Man er jo ikke så stor, når man er 10 år, men man er stor nok til at forstå det. Tak for det.